Koblemon er et mega fedt mod, og vi har allerede fanget en masse fede Pokémoner. Men hvad for nogen får vi i det her afsnit? Tjek med nu, og husk efter at like og abonnere på kanalen, tjek merch ud, og lad os så bare komme i gang med afsnittet. Som I nok kan huske, så havde den her vilde Gyarados, som vi fik fat i sidste afsnit. Men så er der altså også lige nogle ting, som vi har lavet om på siden sidst. Og jeg tænker, at lige vise jer lidt rundt, fordi der er sket lidt. Jeg har bygget et hus, og ja, I må altså godt sige, at jeg sutter nede i kommentarfeltet til at bygge hus, fordi jeg synes heller ikke selv, det er særlig godt, men vi har altså et hus nu, hvor at vi rent faktisk har en seng, og vi kan ligge ned og alt sådan noget. Så har vi selvfølgelig vores upgrade-ting her. Kan vi smadre den her? Fordi jeg har glemt noget her. Vi har simpelthen endnu ikke lavet gulvet helt færdigt herinde, så jeg tænkte, den skal stå her over hjørnet, og så kan den charge op igen. Jeg har heller ikke fået fikset det her. Åh, Gyarados skal næsten ikke være herinde. Så er det også sådan, at det kan jeg slet ikke huske. Det er også lige meget. Jo, nu kan jeg huske, hvad det var. Jeg har sat physics ned. Jeg fandt ud af, at man kunne ændre. Hvis man går ind i options... Jeg er brainfartet fuldstændig. Hvis man går ind i options her, så har der physics settings. Og så kan man simpelthen gå ned, og så kan man gå i collapse, og så kan man bare fjerne det her. Så jeg har sat det off, sådan at tingene ikke kollapser. Fordi så får vi heller ikke ødelægge tingene. Og så fandt jeg ud af, det her mod, hvis man betaler for det, så er der vand physics, der er cloth, der er projectiles, der er liquid. Det er jo et sindssygt mod, det her. Så det overvejer jeg lidt at købe. Så skriv, hvis jeg skal købe det her mod, og så se, hvor vildt det bliver i nogle nye afsnit. Altså, det skal næsten prøves, det her. Så tænker jeg også, at vi skal prøve at få bygget den der PC der. Fordi det må jeg da næsten have tingene til. Okay, så prøv at se her. Vi har simpelthen PC'en. Det koster glas og jern. Så nu har vi en PC. Og i Pokémon-spillene, der er det sådan, at når du har en PC, så kan du simpelthen bytte dine Pokémoner. Og det virker også sådan her. Vi har flere bokse, og hvis vi eksempelvis ikke gad at have Gyarados med, så kan vi proppe den ind i en boks her, og så kan man simpelthen fange flere Pokémoner. Så det vil sige, at når vi er ude at fange Pokémoner ude i det vilde, så skulle vi meget gerne få dem sendt derhen, hvis vi altså har for mange. Jeg tænker, at hvis man ikke har en PC, så kan man sikkert ikke gang få det der til at virke. Hvordan virker det her? Hvad er det, jeg laver? Er det her? Jeg har sgu da ikke nok, har jeg ikke? Jeg bygger det også forkert. Undskyld. Jeg skal lige huske det der med, hvordan man laver Pokeballs. Hvad sker der, hvis jeg gør det med jern? Så sker der ikke noget. Okay, men vi skal bygge dem anderledes, hvis vi skal gøre det. Okay, drenge og piger, skal vi gå ud og se, om vi kan finde nogle Pokémoner? Og få nogle flere Apricorns, så vi kan få nogle bedre Pokeballs. Jeg fandt forresten ud af, at hvis man trykker op og ned på sine musepiletaster, eller hvad det hedder, ikke på musetaster, på piletasterne, så kan du skifte, hvad for en Pokémon du kaster ud. Så hvis du vil have Charmeleon ud, så går du der, og så går du lige tilbage. Okay, man kan få begge to ud på samme tid. Okay, det er ret sejt. Og så har jeg altså det super godt interface der, fordi du kan bare drag and droppe Pokémonerne rundt, når det er. Det er super nemt det her. Okay, lad os komme ud, og så se, om vi kan finde nogle seje Pokémoner, for vi har altså 4 Pokéballs lige nu. Hvad vi skal fatte den Tauros, der dissede før. Hvad har vi her? Det er en Iglybuff. Oj, tror jeg ikke, den er lidt sjælden, fordi det tror jeg ikke er så tit, jeg har set den her. Eller, vi kommer til at se den. Wow, jeg kan næsten ikke engang se. Press R to move around. Hvis vi holder R nede, så kan vi vælge, hvor vi skal. Nu forstår jeg. Okay, det giver faktisk okay mening, det her. 52 damage. Hvis vi er heldige, ikke også? Så det her bite, det burde ikke få det ned med nakken. 7%, det er perfekt. Og hvad gør du? Du giver... Den bruger disarming voice. Okay, det var også lort. Okay, så har vi en Pokéball-chance her. Det her, det er nok den bedste chance, vi har haft i lang tid. Kom så, bliv. Kom nu, Iglybuff. Du vil gerne være vores Pokémon. Ja, tak. Så har vi Iglybuff på vores hold. Den udvikler sig selvfølgelig til Jigglypuff. Og det kan den sikkert allerede nu, hvis jeg ikke tager meget fejl. Okay, det kan den faktisk ikke. Jeg ved, om den skal have en item, før den udvikler sig. I just want to be happy. Jeg tror, der er Pokémoner under vandet. Og Gyarados, den chiller bare rundt. Nice, hvor er du sej. Hvor ser det fedt ud. Det er totalt sådan et spil, man gerne vil have, det her. Den var barn. Der er en Bibarel. Hvad så, mester? Nu får du får altså bank nu. Hvad laver Gyarados? Han står med den forkerte side til. Farvel, Bibarel. 800 experience. Sådan, Gyarados. En Beedrill. Den ser også sej ud. Det kan være, at vi skal have Charmeleon ind og få noget experience her. Okay, så hvis man holder R nede, så kan man lige smutte rundt om her. Og så kan man ellers stå herop og så sige fight og ember. Jeg kan ikke se noget. Gyarados, kan du gå væk? Det kan være, at jeg lige skal tage den ind igen. Kør noget ember igen her. Jeg vil hellere finde den, fordi den udvikler sig hurtigt, Beedrill. Hvis vi finder en Weedle et sted. Okay, vi fik... vi har lært Rage. Og der skal man måske ind i Moose, tænker jeg. Og så kan vi sige, vi har også Metal Claw og alt muligt. Så vi tager Metal Claw ind, og Scratch kan vi skifte ud med. Og Rage kan jeg huske, det er ikke så godt igen. Jeg mener sådan noget, hvor den bliver ved med at angribe. Jeg har slet ikke set, den havde fået, hvad hedder det, Metal Claw. Hvad med Gyarados? Hvad for nogle Moose har den? Den har slet ikke noget. Den kan faktisk bytte. Den har Brine.
Og Splash er jo lort. Og Whirlpool. Okay. Gyarados er syg jo. Åh, hvad har vi her? Ej, det er en lille Joltik. Og vi mangler en strøm-Pokémon. Den skal vi sgu da have. Ej, det skal vi skal lige... Så skal det være Charmeleon derude jo. Om det er den vist også. Og så Charmeleon. Hvad har du angreb? Du skal bruge Dragon Rage, tror jeg. Og ja, den er selvfølgelig også... Den er jo egentlig en bug-Pokémon, så vi er egentlig super effektive med ild. Jeg tænker, at vi bare kører noget... Skal vi prøve at fange den nu? Den vil jeg seriøst gerne have. Den er sikkert svær at fange, fordi den er så lille. Lige i bolden. Åh, ej, der er totalt bug i bolden, fordi den falder igennem. Ej, vi fik den sgu. Ej, Joltik. Så har vi sgu også en... ej, der er apropos. Der har vi en Weedle. Har vi sgu en Weedle? Hey, dude, du må ikke løbe. Du er min, du. Hvad level er du? Du er level 16. Okay, så kan vi jo udvikle den fuldstændig og få det hele i Pokédexet. Er det ikke det, vi gør? Okay, så kører vi Ember. Oj, vi one-shotted den. Ups. Okay, det kan jeg måske have sagt mig selv. Jeg skal finde ud af, om man kan lave sådan en potion. Så hey, der har vi sgu da en Metapod. Det er gratis XP. Okay, vi one-shotted den også. Okay, det var ikke så meget XP. Jo, men vi blev 22. Åh, drenge og piger, så er der apricorns. Ja, tak. Det er jeg godt nok glad ved. Hvad har vi herovre? Er det en enterportal midt i det hele? Har vi lige fundet et eller andet super? Hvad i alverden, drenge? Wow! Er det her nyt? Hvad er det her? Fire Charge Golden Pickaxe Curse of Vanishing. Vi har en bell. Okay. Hvad i alverden er det her for et sted? Ej, jeg kunne godt have brugt noget lava med. Ej, det ser også sindssygt. Hvad har vi her? En execute. Hvad? Så finder vi bare sådan et eller andet sindssygt sted her. Ej, hvor griner han. Okay, execute. Execute plejer at være en god Pokémon. Altså, det er lige før, jeg gerne vil fange den. Men jeg vil også gerne have noget experience her. Kører noget Ember. Eller vi nakker den bare. Vi skal have noget experience. Vi vil gerne have en Charizard. Er det ikke det, vi gerne vil have? Jo, vi vil. Okay, vi har en ny mulighed for at fange en Weedle her. Ej, det er virkelig skidt, jeg ikke ved, hvordan jeg... Oj! Vi vil one-shot op bare helt vildt. Vi skal bare have noget experience. Okay, her der er der jo... Oj, der er mange. Der er sygt mange her. Oj, nu skal jeg passe på, at jeg ikke falder ned i et eller andet. Ja, okay, jeg siger, der er sygt mange. Der er sådan to... der var faktisk to. Vent lidt. Blue Apricorn Seed. Okay. Så nogle gange får man et seed, som man så kan plante et andet sted. Okay, det er fedt. Så skal vi tilbage til vores base og plante den. Hvad, skal vi ikke prøve at fange den der Ponyta? Så kan vi jo bare... Hvordan gør vi det? Okay, så er det Gyarados. Okay, Gyarados. Nu skal du jo så ikke slå den ihjel på et sekund. Så hvis vi nu lige bruger noget Whirlpool. Så det starter godt. Kan vi lige... Øj, forestil jer det her mod. Når der begynder at være... Ej, jeg kommer til at slå den ned. Jeg skal lige være bedre til at holde øje. Forestil jer det her mod, når der kommer angreb også. Det vil jeg håbe, de kan finde ud af at kode ind i spillet. Det kunne altså være konge. Okay, der er en pony til herovre, så måske lige prøve at være lidt mere kill. Den er level 27. Okay, så skulle da godt være, at jeg får tæsk. Okay, hvad er forskellen? Vi kører Whirlpool. Vi rammer faktisk. Vi skal altså prøve at lave en catch. Kom nu. Og det er jo igen, den er level 27, og vi har nogle ret elendige Pokeballs. Det er altså standard Pokeballs. Vi fik den sgu! Sådan! Kan vi ikke lige se, hvordan den ser ud? Nej! Hej med dig. Du er vores nu. Du er vores. Der er æg herovre det hele. Okay, det er ved at blive nat. Det kunne være, jeg skulle skynde mig tilbage nu. Okay, det var heldigvis ret nemt at finde vores hjem. Jeg tror sgu, vi går i seng, fordi jeg gider sgu ikke rigtig at ud og finde, finde nat-Pokémoner endnu. Det synes jeg ikke lige, det er det, jeg gider. Okay, jeg har lige brugt nogle af vores sæde. Jeg har så mærkeligt antal af alle de her apricorns, så jeg kan ikke rigtig bygge noget. Det er super åndssvagt. Jeg tror, vi propper alt det, vi skal bruge til at bygge med herover. Nej, hvad? Det her er nogle mærkelige ting, jeg har fået med. Det her, det skal vi altså lige undersøge, hvordan det fungerer. Er det ikke det, vi skal? Vi har fået sådan en sapling. Og hvor vil vi gerne have sådan en? Skal man bruge en hoe først? Hvordan tror I? Okay, det virker bare sådan. Prøv, den skal den have... Jeg kan ikke huske reglerne i Minecraft. Skal den have plads rundt om sig, før den gror? Har vi overhovedet healet? Jeg tror ikke, jeg har healet mine Pokémon rigtigt, fordi de er stadig skadet. Ej, det skal jeg også lige vende mig til. Jeg er vant til at spille Pokémon, men ikke lige at gøre sådan her. Oj, så healer de. Ej, spillet kan huske, hvad for nogle bolde, der er brugt. Ej, hvor grineren. Jeg tror sgu ikke, vi kommer til at bruge Iggy Buff, men den er vel bedre at have med, end ikke at have nogen med. Oj, der er Apricorns herovre. Jeg tror altså... Skal vi ikke gå ind? Er det en Tangela? Halløj, Tangela. What? Du ser nice ud. Du er level 17. Nå, du får rimelig meget skade af det der. Oj, min Pokémon er gået faldet i søvn. Det ser sejt ud, når den falder i søvn. Okay, vildt, de har lavet effekten til det. Så ligger den bare og sover. No! Jeg fik det ikke. Okay, nu må den næsten gøre skade på mig, ikke? Okay, jeg kan trykke catch igen. Du nu lige bolden. Kom så. Lige. Hvad sker der for Tangela? Kan du så blive der? Okay, den er irriterende. Kan du så blive der? Bliv der. Nej, hvor er den psyko? Jamen, så gider jeg. Jeg har lige... Er du klar over, dude, hvor svært det er at få lov til at få de her Pokeballs? Ej, det var simpelthen lort.
Jeg mistede bare lige, at jeg ved ikke, hvor mange pokeballs på den her. Hvad så, dude? Sover du stadigvæk? Ej, den ligger bare stadigvæk ned. Det kan godt være, det er en bug. Det ser ikke ud som, den sover mere. Skal vi lige gå ind og heal den, så kan det være, den vågner op. Okay, mit Pokémon-party er healet. Skal vi lige se, om Charmander stadig sover. Ej, han vågner. Okay, vi lige går over på den anden side her af vandet, fordi så tænker jeg, at vi går amok her inde i junglen her, for der må næsten være alt muligt sejt herovre. Det var her, hvor jeg spawnede i starten. Hvad sker der for første afsnit, hvor jeg bare falder ned for... Seriøst, jeg vil gerne have en Gastly. Charmander står der om bagved. Ember? Okay. Ej, jeg kom til at trykke angreb igen, tror jeg. Okay, hvad sker der? Jeg bliver så ked af den, når vi nu går videre, og så finder jeg Mewtwo eller sådan noget, og så har jeg en Pokéball. Kan vi lige prøve Joltik? Har du et... du har elektroweb. Det ved jeg ikke engang, man gør. Det er super effektivt, tror jeg. Okay, hva? Okay, godt, Joltik. Det kan du have brugt lille Jolt. Ej, det er så sjovt, at Joltik er så lille. Det er helt rodet, det her sted. Prøv lige at tjekke, så er der bare lava pool her midt inde i junglen. Det er man med kigge sig for, når man går rundt herude. Jeg havde faktisk lidt håbet på, at jeg ville finde 1000, hvad hedder det, træer herude, men jeg kan ikke finde en ski. Hvad sker der der? Genotic. Ej, den er high level. Men jeg har lidt lyst til at angribe den. Det var ikke særlig meget. Åh, ja, så blev jeg bare proppet i sleep. Angriber den mig ikke, eller hvad? Når den healer og angriber mig. No. Rerunner. Hvad er du? Er du en lille monkey? Level 29. Hvorfor er de så high levels herovre? Ja, tak. Prøv at se, hvor mange der er herovre. Okay, lige skrevet tilbage, fordi vi kan godt nok lave pænt mange flere Pokeballs lige nu. Kan jeg også lige få en af dem her? Kan jeg ikke godt det? Åh, jeg over 4 af dem. Nice. Okay, vi prøver at gå den her vej den her gang, fordi så jeg ved ikke, hvad det her er for noget biome. Det kan godt være, det kunne noget. Hvad er det? Ja tak, der har vi en Gyarados. That is not correct. Okay, så Rhyhorn, den er sten og jord. Der er en Ekans, baby. Jeg håber ikke, det er for meget. Det er for meget. Rip. Hvad er Ekans? Ej, hvor ser du sej ud også. Du er level 28. Det synes jeg egentlig er lidt high level, hva'? Hvad kan vi overhovedet det her? Ej, hvor er den sej. Seriøst, jeg synes, den er mega sej. Og har vi nogen, der er gode? Det har vi ikke rigtigt. Vi er kun level 21. Skal vi prøve? Vi prøver at lade være med at være så bange hele tiden, jo. Der er en nosepad. Ej, der er alle mulige herovre, der er sej. Kan Gastly godt være op om dagen, når den så... Ej, hvor griner han. Ved du hvad, Joltik, er du så low level, at du ikke slår den ihjel, måske? Fight, vi har Electroweb, det prøver vi. Det var godt nok tæt. Nej, så bruger den curse. Så det der lige skete, det var, at jeg havde givet den rigtig meget skade. Men så vælger Gastly at bruge curse, og curse gør skade på sig selv. Men til gengæld, så får modstanderne helt vildt meget skade hver runde. Men til gengæld, så altså, man mister sådan halvdelen af ens liv, eller sådan en kvart del af ens liv, når man bruger curse. Hvor højt level er du? Hvad sker der? Der er en der er gode Pokémoner her. Halløjsa. Ej, vi skal have fanget et eller andet godt. Gyarados på ham der. Level 42. Der er level 42. Hvad med dig? Kan vi tage en af de mindre så? Psykot, mand. Bare kæmpe højt level. Det kan faktisk godt være, at vi kan tage den der. Jeg mener, at den der special attack er sådan... Defense er super ringe. Vi prøver altså lige at se, om vi kan fange den her. Vi tager lige en blå en først. Og igen, det her, det er ikke en great ball. Det er bare en almindelig pokeball. Vi fik den sgu. Se, og så er den blevet sendt. Den er sendt afsted til vores PC, så vi kan få den ud der. Er det en... Prøv at se her, drenge og piger. Den er level 28, og det er simpelthen en Arbok. Okay, vi har ikke noget, der er godt mod den, vel? Nej, det har vi ikke. Venlig, Rhyhorn er jo på vores hold. Vi havde plads. Kan vi gøre et andet smart mod dig? Hvad med bare et bite? Okay, vi skal have en ekstra Pokémon ud. Jamen, det må jo være Charmeleon. Okay, hvad kan du gøre skade, hvor du ikke slår den ned? Hvad med, at vi kører noget Ember? Der er Burn! Det er både en god chance for at fange den, men problemet er også, at den dør om nogle runder. Hvad skete der lige for vejret her? Please, bliv den. Ja, vi var faktisk ret heldige, tror jeg. Jeg tror, det der Burn der, det hjalp. Hvad sker der for det her vejr, mand? Drenge og piger, prøv at se herovre. Det er sgu da en Kangaskhan. Den er level 30. Den ser sej ud. Okay, skal vi ikke lige prøve at se, om vi kan få den? Hvor mange bolde har jeg? Jeg har 10 bolde. Alle mine Pokémon render bare rundt og chiller. Fight. Nej, vent lidt. Jeg har fået kommet til at kaste. Igglypuff ind. Igglypuff fik task. Hvor dumt. Ved du hvad, det er Charmeleon, jeg vil have ude. Det var totalt forkert, det jeg lavede. Jeg ved faktisk ikke. Prøv at... den går nas på os. Okay, vi er færdige. Jeg kan ikke tage den.
Ej, vi skal have Arbok med herover. Vi bliver selvfølgelig nødt til at tage en Pokémon ud. Okay, vi laver en run. Okay, farvel. Ej, vi skal huske det herover. Okay, nu regner det også. Prøv at se, jeg fandt det her på vejen tilbage. Jeg vil lige tjekke, hvad det er. New recipes. Men det faldt der ikke en... Jo, der fandt White Apricorn Seed. Ej, hvor nice. Så kan vi bygge sætte en til ned ved vores base. Ej, hvor konge jeg opdagede det på vejen tilbage. Lækkert. Sig mig, er den her vokset, eller er den ikke vokset? Jeg er sådan lidt i tvivl. Nu prøver jeg at bare plante den midt i det hele. Som vi ser, hvis den her ikke vokser, så er det fordi, jeg har lavet en eller anden fejl, og den skal have plads nok. I må lige skrive ned i kommentarfeltet, om jeg har lavet en eller anden fejl. Okay, lad os komme ind, for der stormer også. Der er super nederen over det hele. Lad os lige få healet vores Pokémans. Og så skal vi lige have gjort noget her, fordi vi vil gerne have den her med. Den er stadig burnt. Okay, så man skal huske at heal den. Okay. Så tager vi bare den her til super godt lavet. Altså det er fuldstændig som i Pokémon. Det er næsten bedre, fordi vi har en mus. Okay, jeg er tilbage til der, hvor jeg tror, den var, den der Kangaskhan. Men kan jeg altså ikke finde den nogen steder. Jeg tror, den er all gone. Hvad i delen sker der hernede? Vi har sgu da en by hernede. Kan jeg vide, om det er anderledes i Cobblemon? Om der er et eller andet... Det kan også være, der er gym eller sådan noget. Kan der være det? Det ved jeg faktisk ikke. Det er ret tidligt forresten med det her mod. Det kan sagtens være, at der er ting, som bliver tilføjet senere. Hvorfor har de lavet en farm på den her måde? Er der nogen, der kan forklare mig det? Nå, skal vi se, om vi kan finde nogle gulerødder og sådan noget. Hvorfor har I lavet en... Hvad delen er der sket? Jeg ved, om det er det der physical mod, der har gjort et eller andet weird. Hvad er det her? Bloom? Hvad er det, jeg har fået der? Hvad så? Er der nogen hjemme i den der by? Er de alle sammen skredet? Der er vandmeloner. Det ved jeg, man kan bruge til et eller andet. Oh, hvad sker der? Ej, det ser sjovt ud, når de går i stykker. Jeg har da ikke fået nogen seeds af dem. Kan I lige droppe nogle seeds, tak? Det er den eneste i verden, der gerne vil have seeds og ikke almindelig vandmelon. Og jeg glæder mig til sommer at spise vandmelon. Oj, det bliver det bedste. Hey. Oh, halløj. Du er en fetcher. Du kan godt lide... Hvad? Ham har jeg aldrig set i hele mit store, fede, lange liv. Hvorfor har I ikke... Hvorfor er der ikke groet noget her endnu? Det er en blast furnace. Hvad gør du? Seriøst, I skal fortælle mig noget nede i kommentarfeltet, hvordan man spiller det her spil, for jeg ved det ikke. Det her er verdens mest kedelige Minecraft-by, jeg nogensinde har mødt, tror jeg. Og de har en egen golem. Hvad gør klokken? Så løber de ud, eller hvad? Sig mig, kunne I ikke have nogle fede ting, mand? Repair and disenchant, okay. Så er der iron ingots, jeg kan stjæle, oak saplings. Ja. Jeg så hørte også en kat. Er der katte her? Det skulle da en kat. Hvad er det nu, man gør for at få sådan en til at hjælpe en? Og de har et cartography table heroppe. Jeg forstår ikke det her sted. Så er der paper. Der er et kompas. Kan man bruge det her? Empty map. Hvad gør man? Kan man så proppe det ind i den der, eller hvad? Hvordan fungerer det her, drenge og piger? Kan man simpelthen... Og så skriver han noget, eller hvad? Det lyder som om, han skrev noget. Okay. Nå. Okay, han har seriøst lige skrevet noget for mig. Ej, hvad er det her for noget? Hvorfor vidste jeg ikke det her? Det er en ting i spillet. Sidder jeg bare en stor, fed noob lige nu? Det tror jeg faktisk, jeg er. Jeg er verdens største noob. Jeg ved ikke, hvordan man spiller det her spil. Okay, det er ikke fordi, de har seje Pokémon, og jeg håbede lige, at de havde et eller andet. Ingen frø. Intet. Det kan også være, at de begynder at gro nu, hvor jeg har været her, og så kan det være, at jeg kommer tilbage, og så er der et eller andet. Ja, det satser vi på. Skal vi lige gå ud og se, om de har nogle fede Pokémon i nærheden her? Halløjsa! Hvad har vi herude ved vandet? En lille Krabby. Hvad så, mester? Hvad vil være smart? Skal vi prøve vores Arbok med ham? Ej, han er level 3. Jamen, så skal vi jo bruge vores Arbok, faktisk. Nej, det er en Kinkler. Det var da ikke en Krabby. Hvad kan Arbok egentlig? Den kan crunch. Det er noget. Det kan også godt være, at jeg lige skulle have tjekket, hvad for nogle angreb den har. Den går nallepalle. Ej, vi kører noget crunch igen. Please, ikke dræb min Arbok. Skal vi bare nakke? Nej, det fik vi ikke lov til. Nej. Hvis vi bare lige har Joltik ude, så prøver vi lige at fange den der. Kom så op. Liv i bold. Ja. Nej! Kom nu, bliv i bold. Ja, og vi fik den. Okay, vi fik en level 33 Kinkler. Igen, drenge piger, jeg tror desværre ikke, at jeg kan finde gyms og sådan noget i det her. Jeg tror, at der mangler nogle ting implementeret i spillet, men jeg ved det ikke. Det kan godt være, at vi kan finde et gym og sådan nogle ting. Og ellers så ville det være super fedt at lave en server med det her, så I kunne komme ind, og så kunne vi måske kæmpe mod hinanden og alt sådan noget. Det må I lige skrive, om det ville være fedt at prøve at lave. Det var fedt at streame det sådan en dag, hvor man bare gik rundt og chillede med folk på stream. Hey, er det her ikke lige... Jeg ved ikke, om jeg tænker, I ved, hvem Matraus er. Men jeg mener, at hvad hedder det? Slow King... Hans yndlings-Pokémon. Så lige se, om vi kan gøre noget her. Vi har simpelthen vores lille Joltik ude. Joltik får skade. Ej, stakkels Joltik. Okay, hvad kan vi bruge mod den? Det er faktisk ikke så godt. Det er faktisk lige før, det er Gyarados, fordi den trods alt har nogle andre angreb. Hvad kan du gøre? Du kan bruge Bite. Oj, jeg tror, vi kører på en catch. Jeg kan godt nok low HP lige nu. Kom så, bliv i bolden, fyr. Kom så. Ja, tak. Okay, vi har fået en slowpoke på vores PC. Okay, vi er tilbage. Vi har lige healet vores Pokémoner, og så skal vi altså lige se på det her. De har jo selvfølgelig også taget skade. Ej, skal vi prøve at have den inde i stedet for hvad? Vi har selvfølgelig allerede en ild-Pokémon, der er god.
De andre er lidt weird. Jeg tror ikke, det bliver Slowpoke, vi lige tager med rundt, eller hvad? Fordi den kan jo til gengæld udvikle sig, og det kan den her ikke. Ja, den har faktisk taget skade. Den får lige lov til at heale. Vi skal lige se, hvordan den ser ud. Prøv lad os se den der frække fyr. Halløjmester. Okay, skal vi prøve at tage dem alle sammen ud? Så har vi en Rhydon. Vi har en Joltik. Vi har en Arbok. Og vi har en Charmeleon. Og vi har selvfølgelig den største. Det er sjovt at gå rundt med både en Joltik og en Gyarados, der bare fylder. Prøv lige at se de her gutter, og så står jeg i mine mærkelige bukser her. Tusind tak, fordi I har set med efter et kæmpestort fedt like og abonner på kanalen. I er fantastiske, og tusind tak, fordi I har set med. Husk at tjekke merch ud, alt det der. Vi ses i næste afsnit. Hvis jeg skal lave flere afsnit, skriv, om jeg skal lave mere, så ses vi. Hej alle sammen.